Jeg er der i rigtig, rigtig god form. I sparker bare til. Vi andre, vi løber bagved. Og så tager vi 2 minutters lund eller gå. Det er præcis et halvt år siden idrætsleder Bolette Olsen blev ansat til at gøre forsvarets medarbejdere på Holmen sundere. Ordningen med idrætsleder er en del af Operation Bedre Hverdag, og siden er der sket meget. Vi har jo startet helt fra bunden af. Altså, har du aldrig løbet? Jamen kom her. Og har du løbet lidt? Kom alligevel. Ja, vi laver det sådan et træningsprogram, hvor alle kan være med. Og du er jo ikke i konkurrence med alle de andre. Du er bare i konkurrence med dig selv. Jeg vil sige, at der er mange, som ikke tænker at løbe noget for dem. Men fordi man er et hold, så motiverer det hinanden, at man laver aftaler sammen. Så man kan, jeg skal lige holde øje med tiden lidt imellem. 2 minutter endnu! Så man har nogle aftaler, og det kan jo være uafhængigt af mig faktisk. I virkeligheden er jeg jo ligeglad om de løber ved siden af på andre tidspunkter end det her, men bare at få dem skubbet i gang. Og der er mange, som er skubbet i gang. For uden de ugenlige gå- eller løbehold har Bolette nået 175 individuelle samtaler om kost og motion. Jeg har købt en bold derhjemme. Har du det? Ja. Sidder du på den, eller laver du noget? Ja, altså jeg sidder på den, og så laver jeg nogle maveøvelser og sådan noget. Ja, skide godt. Ja. Du siger jo, det hjælper bare, man sidder på den. Ja, det gør det også. Nå, vi må til den igen jo om 10 sekunder. Jamen, det har været fantastisk for mig, fordi jeg kunne faktisk ikke løbe 500 meter, før Bolette startede. Så hun har virkelig sørget for at få trænet mig op, og det har været helt fantastisk. Altså, jeg kan løbe 6,5 km nu, det har jeg ikke kun nogensinde i mit liv, altså. Så man alder 38 år skal lære at løbe, det er helt fantastisk, altså. For mig, 8 kilo, bedre humør, større energi, en sødere kæreste, som er gladere. Et bedre selvværd. Nyt tøj. Så. Det var godt. Det var virkelig godt. Godt løbet. Alle er i hop. Selv jer, der har holdt pause lang tid, det undrer mig altså virkelig. Det jeg hører er i hvert fald, at der er flere, der løber nu, og der er flere, der er aktive på alle fronter. Der er mere fokus på det. Så det er jo skønt.